Hej, det er Alex, og velkommen tilbage til Sky Factory 2. I dag skal vi prøve, når jeg lige fundet ud af, at nogle af de her safari nets, vi får, det er sådan nogle net, hvor der kan, man kan samle dyr op med. Der er to forskellige slags af dem. Så det vil jeg lige prøve at vise jer. Jeg har lavet en masse ting her, men det kigger vi lige på bagefter. Men først skal jeg gå herind og skrive safari net. Så dem her, det er sådan nogle, man kan bruge til at samle dyr op med. Vi kan lige tage nogle af dem med. Men dem her, der er allerede dyr inde i, og det vidste jeg ikke. Jeg troede bare, det var en anden slags safari net, så dem tager vi lige nogle med af. Vi skal nok lige i virkeligheden have to tilbage, og så lige have... lad os tage to kister med også. Sådan, vi kigger på alt det her senere her. Jeg har lavet en masse nye ting, men jeg har lavet et område herovre, hvor vi skal prøve at åbne de her safari net, fordi det kan vist godt være rimelig farligt. Så vi stiller lige her, og så putter vi lige de fleste af dem derop. Og så kan vi tage nogle af dem med herud. Så kan vi prøve at åbne dem sammen. Fordi der kan være, vist være hvad som helst. Okay. Det var en høne, den skal vi ikke bruge. Så vi kan lige tage nogle flere af gangen her. Så okay, det var et får. Samle det her op. Åh, oh, hvad står der? Prøv at vente. Options. Hvorfor forsvandt ulven? Er den usynlig? Så i ulven. Nå, det var usynlig. Der var en usynlig ulv. Der kan man bare se. Det var lige, hvad jeg manglede. Okay, hvad har vi her? Hvad er det? Hallo? Den fløj væk. Jeg ved ikke, hvad det var. Det var sikkert en flagermus eller sådan noget. Lad os prøve at se, hvad vi ellers får. En exploding saldo. Hej. Okay, væk med dig. Hvad fik vi ud af det? Ruby slippers. Hvor blev de her? Ah, jeg tog dem på. Okay. Lad os se, hvad vi får. Et får. Okay. En ko, det har vi også. Så skal vi have nogle flere af de herovre. Så lad os lige gå over og hente dem. Vi kan lige smide alt det her væk. Det skal vi ikke bruge lige nu. Lad os tage nogle flere af dem her med. Jeg ved ikke, om der kan komme ghasts og blazes og alt muligt. Hvad er det der? Jeg tror, det er en flagermus. Den der er død i hvert fald. Der er en mere af dem der med en hat på. Okay, du er død. Fik vi flere af dem der. Slippers der. Støvler. En høne. En hest. Her med dig. Den kan vi vist samle op. Joink. Så ryger den ind i det her. Hvor blev den af? Herovre. Og nu er hesten inde i den her. Hvis vi så... Det er kun, jeg tror det er single use, så kan jeg putte den ned igen, sådan der, men jeg har masser af dem, så jeg vil bare lige vise jer det. Okay, lad os se, hvad der er i den her. En squid. Okay. Det kan være, vi kan få nogle, hvad fik vi der? Fried calamari. Mad? Nå, det kan jeg ikke spise. Okay. Jamen, der kan man bare se, det ved jeg ikke, en eller anden form for. Og vi fik også sådan en insekt, det er godt. Jeg skal nemlig vise jer noget af dem senere, så og et form mere. Okay, de er ikke helt så farlige, som jeg troede, de var. Der har været en creeper, men... en ko. Og et får. Okay, lad os hente det sidste her. Væk med alt det her. Og så tage dem her. Sådan. Og så se, hvad vi får. Det er lidt ligesom åbne gaver, det her. Sådan. Jeg kan vide, hvad der er i den. Nej, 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 nej. Okay, ja, dem får vi også i mobfarmen, så der er ikke noget af det, der er værd at gemme, altså at fange hende igen, det var der ikke rigtig nogen point i. Endnu en flagermus, ja, og en usynlig ulv, og en meget eksplosiv creeper, åbenbart. Jeg troede, jeg havde noget cobblestone, det har jeg åbenbart ikke. Vi har heller ikke så mange tilbage, lad os håbe, det her det er godt nok. En gris skal vi ikke bruge. En høne. Og en gris mere. Jeg havde vist stadigvæk nogle flere. Men det er der ikke rigtig nogen grund til at gemme. Så lad os se, om vi kan få det her væk. Nej! Pokkers. Nå, jeg skal lige rydde op i alt det her råd her. Fordi det bliver noget værd råd. Godt, så fik jeg fjernet det igen. Sat mit fence back tilbage her. Og fjerne det sidste der.
prøve at vise jer et par små ting, jeg har lavet siden sidst. Jeg har udvidet det her område herovre, hvor jeg har dyr. Så nu spawner der flere dyr herinde simpelthen. Og som I måske har lagt mærke til, så er mange af mine får sorte. Og det er ikke et tilfælde faktisk. Det er fordi, jeg skulle bruge ink sacks på et tidspunkt. Men du kan ikke få, hvad hedder de, squids til at spawne her. Så jeg skulle bruge, nogle... noget sort for, fordi så kan jeg så... Lad os lige tage noget iron her. Jeg skal bare lige bruge to. Så jeg kan bruge sådan en her. Okay. Og så kan vi lige... Jeg vil faktisk lige nævne, i sidste video, der var en masse folk, der kommenterede på, hvorfor jeg... hvorfor det der åbne automatisk... at tasker, det ikke fungerede. Og jeg fandt ud af det i slutningen af videoen. Så måske er det godt at se videoen færdig, før man kommenterer. Jeg ved ikke, det er måske bare mig, men der er mange af jer, der sagde, at det var på grund af den ene ting, eller på grund af den anden ting. Eller... Men jeg fandt ud af det til sidst, jeg stillede den simpelthen på den forkerte side af den der Accuracy Accumulator, og det var derfor, det skete. Så jeg tager bare en masse sort uld fra dem her, fordi det skal jeg nemlig bruge. Nu har vi vist nok her. Så kan vi lige sætte hesten fri. Så kan du bo her, lille hest. Ja, sammen med alle de andre dyr. Så det, jeg har gjort herovre, det, jeg har lavet... Vi havde før den her grønne græsplæne her. Og den er så udvidet, så den er noget større nu. Så spawner der flere dyr, men også sådan, så de dyr, jeg har, de har lidt mere plads. Så sådan. Og den her, det er en golden lasso. Den er rigtig nem at lave. Det er bare noget golden nuggets, et eye vendor og sådan noget string. Og det, jeg kan bruge den til, det er for eksempel ham her, der er kommet udenfor. Så kan jeg højreklikke på ham. Og så kan jeg klikke herind, og så kan du simpelthen flytte dyr ved hjælp af den her golden lasso. Og det var derfor, jeg lavede den, fordi de kommer udenfor nogle gange. Så jeg har faktisk noget mere black wool herinde. Jeg skal prøve at vise jer, hvad vi skal bruge det til. Så hvis vi går herover, jeg har et lille setup her, det skal jeg nok lige forklare. Men hvis vi tager en polarizer her. Vi kan tage den her, den er færdig. Og så putter det her sorte uld ind i. Så se, hvad får vi herop? Så får vi string fra det. Fordi den her polarizer har sat til at putte det, den laver, op i kisten ovenover. Men der er en lille chance for, at man får sådan en inksack. Og en inksack, den skulle jeg bruge, fordi jeg skulle nemlig bruge en bog. Så hvis vi tager en book og en feather, og så skal vi nemlig bruge en inksack også. Så ser vi, at fik vi en der, det er godt. Så kan vi kombinere dem her. Sammen med en slime, som jeg har det herinde, det havde vi der. Sådan. Og så lavede jeg nemlig den her specielle blok, den her, det hedder en enchanter. Og den er også nem at lave, det er dark steel, det har fået, fordi der er goodie bags, en bog og sådan nogle diamanter. Så kan du sætte den ned, og så giver den en bog og en slime ball, og så får du nemlig en silk touch hver gang. Og det synes jeg, det var rigtig fedt. Den kan vi lige putte derind. Så det var det, jeg skulle bruge en inksack til. Jeg vil bare lige vise jer, hvorfor alle de der får, de var sorte. Hvor er min mad? Kommer jeg til at putte det her ind? Chicken. Har vi noget chicken? Vi kan spise de der to chicken der. Godt. Så jeg har fået udvidet mit, mit ME-system her. Vi byggede det her sidste gang, hvor vi havde den her terminal, hvor vi kan tilgå alle de her harddiske hernede, hvor tingene er på. Den er så udvidet med noget, der hedder... jeg har simpelthen lavet en CPU hernede. Jeg har lavet en platform hernede. Og her har jeg så en CPU her, og den består af sådan en storage celle, der er der. Og det her to, det er så processing CPU, og det er dem, der arbejder, når du beder den om at lave et eller andet. Og den her, den viser bare, hvad det er, du er i gang med at craft. Når du laver sådan en CPU her, det er en multiblock structure, altså der er flere blokke i den samme struktur, så skal du have den kvadratisk eller firkantet. Så du kan have den to høj, eller 2x2, eller 2x3, eller 3x3, eller... Men den skal bare være kvadratisk. Vi kan ikke have sådan en 1, 2, 3, og så mangle den der, for eksempel. Det duer ikke. Så det er derfor, jeg lavede den der. Det var for, at jeg havde fire sammen. Det, vi har her, det er så kabel. Og i det kabel, der flytter den data og items og strøm. Og de her kabler her, de kan maks bruge 8 kanaler. Hvis I kigger her, står 7 ud af 8 kanaler. Det står lige her. Så de kan kun håndtere 8 kanaler, men jeg har mange flere end 8 ting nu. Så det, jeg har gjort, det er at bygge den her, en ME-controller.
Og det den gør, det er, at den på hver side af controlleren, det vil sige op, ned, venstre, højre, forud og bagud, kan den nu håndtere 32 kanaler i hver retning. Kablerne kan stadigvæk kun flytte 8, men den der kan nu håndtere 32. Så det betyder, at jeg har hernede, nedenunder den, der har jeg nogle ting. Og så på det her kabel, der har jeg så de ting, der er derop og de her ting. Og så ovenover har jeg så CPU'en, og til venstre herover, der har vi så det her setup. Jeg har lavet et ekstra setup herover, som jeg bruger til, det var ikke forbundet til det der i starten, men det har jeg så gjort nu ved hjælp af et langt kabel. Og det vil sige, at jeg kan tilgå de samme ting herover. Og så har jeg lavet sådan en lille kasse her, og på den kasse har jeg sat en ME import bus. Det er også noget, man kan bygge. Det kan I bare slå op, hvis I vil lave det. Og det den gør, det er, at den er i stand til at tage items ud af en eller anden en ting her, for eksempel en kiste. Så de ting, der er fra min mobfarm nu, når de dør deroppe, de bliver pipet herned. Og så ryger de i den her kiste, og så den der import bus, den putter det ind i mit storage system her, og det vil sige, at de dukker bare op herinde. Så alle mine mob drops, de ender nu i mit ME-system på de her harddiske. Og det er rigtig smart, synes jeg. En anden ting, vi nu kan gøre, det er de her bags her, som vi får alle de her loot bags. Jeg kan lige prøve at tage nogle af dem her. Dem kan jeg bare tage, og så putte i den her kiste herover. Kisten her, den putter dem så ned i hopperen, putter dem ind i den her Autonomous Activator, som vi sidste gang fandt ud af, at jeg skal højreklikke samtidig med den sneaker. Og så vil den så output til den her kiste her, så vi gør sådan her, og så kigger i kisten. Så kan vi se, at alle de der lootbags, de bliver åbnet, og indholdet bliver puttet herind. Det bliver så taget ud af den der, og så ryger det herind i det her system. Så på den måde, så kan jeg nu få åbnet alle mine bags meget hurtigere. Og det er jeg simpelthen super glad for, fordi det var så irriterende at åbne en af gangen. Så det var lige det, jeg ville vise, at det her det er meget nemmere. Og det jeg så kan gøre, det er, at jeg kan gå herind, så kan jeg for eksempel sige iron. Og så har vi fået sådan en hat og nogle bukser. Har vi noget horse armor herinde? Vi har kun diamant horse armor. Okay, og vi har en der. Og så de her ting, som der er lavet af iron, det kan vi så smelte ned. Det har I set, jeg har gjort før. Se, den der, den står bare og laver jord stadigvæk. Det er super. Og så løber jeg simpelthen bare herned. Jeg har lavet den her en højere, så den kan holde noget mere. Og så kan vi putte det der ind. Hvad med den der? Er den fuld? Okay, den er stort set fuld. Så det er de ting, jeg har lavet siden sidst. Jeg tror ikke, der er andet. Alt det her ME har lavet sig set op. Det er rimelig kompliceret. Og jeg vil ikke bruge alt for meget tid på det. Fordi der findes en masse gode tutorials på det ude på nettet. Og jeg er ikke særlig god til at forklare det. Det jeg har tilføjet ud over til, det er den her. Jeg har simpelthen lavet sådan, så jeg kan craft ting på det her. Og inde i den her, der for hver række herinde, 8 ting, jeg kan craft herinde, der skal man bruge en af de her gutter hernede. Sådan en her. Og det hedder et ME interface. Og inde i den, der ligger så de her patterns til forskellige ting, jeg gerne vil craft. Og det vi så kan gøre for eksempel, det er, at jeg kan gå herind, og så kan jeg sige, jeg vil gerne craft et solarpanel. Og så kan vi prøve at crafte en solarpanel nummer 2. Så når jeg vælger den, så spørger den, hvor mange vil du have? Jeg siger, jeg vil bare have en. Så siger den, okay, du skal bruge, jeg har en af de her, vi skal crafte 24 mirrors. Jeg skal bruge 10 redstone, 36 glas, 40 træ, en guld, 12 jern, en af de her redstone reception coils, for at crafte dem her. For at crafte 8 af dem, og det skal jeg gøre for at crafte en af dem her. Og så kan jeg fortælle den, hvor mange CPU'er jeg vil have, den skal bruge her. Jeg har 2, som I så dernede. Og så er mit storage system, der var hernede, som I måske kunne se. Så vi kigger, det er den der. Den har 1K. Altså jeg har 1 kilo storage capacity, mens den crafter. Så det vi så kan gøre, det var, det var ikke den der, det var den herinde. Vi kan prøve at sige solar. Hvis jeg siger, at jeg vil craft for eksempel 10 af dem her. Så siger den, at jeg skal bruge 1778 bytes for at crafte det her. Det kan jeg ikke, fordi jeg har kun 1024 bytes i mit system dernede. Så derfor så kan jeg kun crafte lidt ad gangen, men det gør ikke noget, jeg kan udvide den. Så lad os prøve at sige, at vi crafter en af dem der. Vi har alle tingene, og så siger vi start. Så gør den det, den sender herned. Så sender den så informationen ned til de her og siger, at du skal crafte nogle mirrors, og du skal crafte nogle andre ting. Og herop kan vi se, at den er i gang med at lave den der solarpanel ting. Det blev den så færdig med. Og hvis jeg så kigger herinde nu, så har vi nu sådan en her. Det her system, der har craftet det for mig. Og det er fordi, jeg har givet den
besked på, hvordan laver du et mirror, hvordan laver du sådan en der, hvordan laver du alle de her ting, og det ved den nu, hvordan den skal lave. Så når jeg beder om en af de ting, for eksempel en hopper, så siger den, okay, jeg skal bruge en kiste, jeg skal bruge 5 jern for at lave en af de her. Så siger vi start, og så dukker den op herinde, så bliver den craftet automatisk i systemet, og det er smadret smart. Det setup, jeg har her, det har jeg ikke nævnt endnu, det er, at jeg har lavet nogle af de her pulverizers, og det er dem, der er i stand til at tage for eksempel grus, og så knuser den, og så bliver det lavet om til sand. Og så bliver det puttet herinde i, så dukker der sand op. Og det er, fordi jeg skulle bruge en masse sand og en masse dust. Den der har ikke noget at lave, så vi giver den lige noget grus. Værsgo. Og så kan jeg få en masse dust og en masse sand, og det har jeg så puttet i... Den her har jeg også en, der står og laver det om. Vi kan lige tage det her sand og det her dust. Og det har jeg så tidligere haft til at putte over i den her furnace her. Og det er bare en almindelig furnace, så vi kan, I kender dem. Når du putter sand i, så laver den om til glas. Og det blev så puttet over i den her kiste her. Det var fordi, jeg løb tør for glas. Jeg har lavet en hel masse glas nu. Har jeg en hel masse. Så jeg har 1438 glas. Så det var bare, det var det, jeg skulle bruge det her til. Og det er derfor, jeg satte det op. Så strøm, der bruger jeg sådan en af de her solarpanel 3. Og den, tror jeg, det jeg vil. Den genererer simpelthen lige nu. Se, hvad genererer den. Den genererer 64. Det er det sidste tal, I kan se her. 64. Så den genererer 64 ticks i sekundet. Og det er fordi, det er solarpanel 3. Det er rigtig godt. Det strøm, det putter jeg så ind i de her hardened energy cells her, som kan holde en hel masse strøm. De kan holde, hvad står der, 2 millioner? Ja, 2 millioner RF. Og så kan jeg så flytte dem, hvis jeg vil, et andet sted hen, hvor jeg skal bruge noget strøm på et tidspunkt. Og jeg synes, at de her solar, wow, de her solceller her, de er bedre til at lave strøm, end det her lava. Jeg ved, man kan opgradere dem her. Det her, det er, hvad hedder de her, det er en lava generator, det er en level 1. Hvis jeg laver 8 af den og samler den, så kan jeg få en level 2 lava generator, som genererer meget mere strøm. Men jeg er simpelthen ikke i stand til at generere nok lava i de her systemer her, til at udnytte mange af de her lava generators. Men solstrøm, det kan jeg bruge hele tiden, og det har jeg hele tiden masser af. Så nu kan vi lige putte det her dust herind, der er en grund til den der, den står i gang med det. Og du kan også få noget dust. Og så kan vi... Ja, den der låntager, den er simpelthen låntager. Og så kan vi lige prøve at kigge på den her. Fordi I kan nok se, den her tynde her, den ser lidt anderledes ud end de andre. Og det er fordi, jeg har opgraderet den. Hvis jeg kigger nu, så er der plads til... hvordan kan jeg se det? Hvis jeg, sådan der. Okay, den har, kan holde 256 stacks, i stedet for 64 stacks, som de andre tynder kan. Og det du kan gøre der, det er, at du kan lave sådan nogle opgraderinger til de der tynder. Så hvis vi tager sådan en barrel, så kan vi lige prøve at crafte en. Joink. Sådan. Så kan vi... det var ikke det, jeg ville. Inventory. Uses. Hvad er den, de hedder? Okay, vi kan prøve at søge på Jabba. Det er den modpack. Okay, vi kan lave dem her. Hvor vi kan opgradere... selve tønden, hvor vi skal bruge en tønde og så to pistons. Så det kan vi lige prøve. Det kan vi gøre herinde. Så kan vi lige se, om vi har nogle pistons. Piston, det har vi. Har 12 af dem. Joink. Sådan. Det var ikke det, jeg ville. Så skal vi bruge den der barrel igen. Hvor den hen? Der. Kom nu. Hoveder. Okay. Det her, jeg placerer ikke. Jeg markerer bare, hvad jeg vil lave her. Det er ikke et rigtigt crafting table. Det er sådan en, hvor jeg kan sige, at jeg skal bruge en hel masse af dem der, eller du kan flytte dem igen. Så kan jeg så lave en af dem her, og det er så sådan en opgraderingsfætter. Og så kan jeg gå over til en af de her tønder, jeg har, og så kan jeg shift højreklik. Er det på den der? Hvad skete der nu? Nej. Hvad gjorde jeg? Jeg tror, jeg opgraderede den der. Nu kan den holde 128. Se. Hvorfor kan jeg ikke se? Er det kun, hvis der er noget i? Hold... Okay, jeg kluder virkelig her. Det er kan jeg... Kom nu. Lås den op. Sådan. 164. Det er en anden opgradering, jeg skal lave først. Se den der... Der er tynden. Hvor er opgraderingen? Er det den her? Slots used. Eller også den der... Ja, okay. Jeg skal først bruge de her opgraderinger her. Der, så skal vi bruge fence.
så det skal vi lige gøre sådan her. Og så skal vi bruge noget wood. Det skal man gøre før det, jeg gjorde lige før. Så det keder jeg. Sådan. Den kan man så putte på. Hvis jeg peger på den her nu, så kan I se, at den har en af de her opgraderinger, og så har den en af de her storage opgraderinger. Og hvis jeg shift højreklikker med den her, bum, så skifter den der også farve. Og det vil sige, at nu er den i stand til at modtage en af de andre upgrades. I kan se, at der står upgrade slots en ud af en lige her i midten. Og så kan man så opgradere de der tønder der. Men det er også en hel masse, man kan gøre ved det. Det vil jeg ikke komme ind på. Men jeg vil lige forklare det. Sådan så hvis I har brug for at opgradere jeres storage, så har I det. Der er selvfølgelig også det her deep storage her. Det har jeg slet ikke gået i gang med nu. Men der kan vi simpelthen lave sådan en deep storage skud her. Det er ikke fordi, jeg ikke kan lave den. Det kunne jeg sagtens tænke, så holde, tror det, 2 milliarder items af den samme slags. Det har jeg ikke rigtig haft brug for endnu. Så det har jeg ikke gjort endnu. En sidste ting, vi lige gør herinde, vi stopper for i dag. Der er så mange ting at gøre herinde i den her verden her, og jeg har så mange ting, jeg gerne vil gøre og vise. Og det er derfor, der kommer så mange videoer i træk. Men jeg kan simpelthen ikke nå at optage og vise jer det hele, så det må komme lidt ad gangen. I må bære over med mig. Det er også derfor, det måske lyder, som om jeg skynder mig lidt, når jeg forklarer nogle af de her ting. Ikke fordi jeg er den bedste til at forklare det, men jeg synes, jeg prøver at finde ud af tingene, hvordan det fungerer. Sådan, så yes. Jeg har optaget en video fra Matrix-serveren i dag, den kommer i morgen, så det må jeg lige, det må jeg lige vente på. Nå, en sidste ting, vi lige kan gøre, det er at gå ind i den her, og så lave den name tag, og så skrive lige den Mandy L. Sådan. Hvor skal vi ikke gøre det med store bogstaver? Den Mandy L. Kan vi vide, om det dur? Jeg ved, nu finder vi ud af det. Nu har jeg lavet et name tag her, og det er fordi, jeg vil prøve at lave noget, der hedder et golden egg. Altså et gyldent æble. De er lidt farlige, men det er okay. Jeg skal lige herover hente et æg. Joink, der var et der. Og så skal vi kan lige sove. Og så ud af det golden egg, der kommer nemlig en lille spiller, mener jeg. Og jeg skal lige have noget mad. Ja, så jeg lavede en gang ned her, så jeg kan komme herned til det her og op igen. Og så en platform, eller en gang, så jeg kunne komme derover, og så jeg kunne sætte de her kabler op. Yes. Nå, vi skal lige have noget mad. Hvad kan vi sige? Pork chop. Ja, lad os få noget cooked pork chop. Godt. Ej. Åh, det var ikke det, jeg ville. Jeg henter lige noget æg. Og jeg ved, om jeg har nogen i min... Jeg ved ikke, om jeg har nogen herinde. Har jeg et æg? Jeg har ingen æg. Hvorfor putter jeg ikke min æg ind i mit storage system? Det forstår jeg ikke. Nå, vi henter et nyt æg. Okay. Jeg kan lige tage et par stykker med, fordi det lader til, at jeg bare smider dem væk sådan tilfældigt. Så skal vi lige have nogle blokke. Vi kan prøve at tage noget... Vi kan bare tage noget wood. Sådan. Og så kan vi prøve... Hvor skal vi prøve at lave det her? Ej, vi skal lave ægget først. Jeg glemte at lave ægget. Okay, så vi tager et æg der. Så skal vi have noget guld her, og det putter vi lige rundt om. Sådan, så får vi med golden egg. Nå, den skal vi lige have et æg, før den kan gøre det. Sådan, kan vi putte den derind. Aha, så har vi et golden egg. Og så skal vi lige gøre det her et sted, hvor det ikke er at lave alt for meget ballade. Så vi kan lige fjerne det her. Sådan. Den er vist temmelig herreagtig, den her golden egg her. Så okay. Og så kan vi lige tage dem her væk også. Så jeg har ikke lyst til at miste alle de her ting. Og hvis den her platform her, den går lidt i stykker, så går det nok. Okay. Så skal vi ikke bruge det der mere. Så kan vi lige lave sådan en lille... Sådan. Og så sætter vi det her golden egg her på toppen. Hup. Og så løber vi langt væk. Og så skal vi nemlig se, hvad der sker nu. Så begyndte jeg at dreje rundt. Vi trykker på F1. Hallo? Okay. Jeg kan holde øje med det her golden egg, hvad der sker. Jeg har ikke brugt det i rigtig lang tid, siden jeg lavede en Feed the Beast-serie for længe, længe siden på engelsk. Okay. Jeg snurrer mere rundt. Og hurtigere. Er du færdig nu? Okay, kom så. Snor, snor, snor. Nu kommer der lys ud af det. Ej, det flyver.
Uh-oh. Hvad gør den nu? Hallo? Gud, det er farligt. Det ser vildt ud. Okay. Så har vi sådan en lille gut her. Her med dig. Hov, han samlede mig op. Dags. Han går rundt med mig på skuldrene. Jeg er bange for at hoppe af. Shift. Okay, så hoppede han af. Og hvis jeg husker korrekt, så er de her de er nogle rigtige bøller. De går rundt og laver ballade. Lad os lige prøve at slå det her til. Han hedder Baby Minimi. Hvor var du hen? Så tænker vi kan prøve at give ham et navn, nemlig. Og hvis jeg husker korrekt, så hvis du giver dem et navn på en anden spiller. Joink. Ej, jeg må have gjort det forkert. Han burde have taget den, hans skin, nemlig. Men jeg tror, jeg må have stadig det forkert. Eller også sådan Mandy-Ells navn med kun med små bogstaver. Hvad laver du? Laver du ballade? Jeg kan huske, at han gik rundt og fjernede mine fakler hele tiden. Det ser ikke ud, som om han laver noget ballade lige nu, ham her. Jeg er lidt træt af, at han har det der... ikke har det rigtige navn. Lad os lige gå ned og lave et nyt name tag og se, om det er fordi, at jeg har stadig det forkert. Name tag her. Sådan. Så går vi herover. Og så skriver vi lige... den vandige L. Og så ser jeg, om det er fordi, at jeg lavede store bogstaver. Hvor blev han nu af? Er du stadigvæk heroppe, Ben? Hallo? Hey, han er derovre. Kom tilbage. Han løber rundt i min træfarm. Hej. Okay, hvad nu hvis du får det der? Det gør ikke nogen forskel. Okay. Nej, sæt mig ned. Jeg er så tryg ved det her. Min fakkel. Så er det. Han huggede min fakkel. Bølle. Nej, hold du op. Så går han bare rundt og smadrer fakler. Var du ond? Nej. Okay, det kan vi ikke sidde på. Sådan. I må ikke sige det til Alien, vel? At jeg slår ham ihjel, fordi... det er ikke så godt, hvis han får det at vide. Okay, det skete aldrig. Jeg tror, at jeg vil stoppe afsnittet her. Jeg kunne godt tænke mig snart at komme til at lave noget af de her farme, hvor vi bruger det her Minisio. Det er de her ting, der kan man nemlig lave en hel masse gode ting. Og man kan få noget armor, der gør, at man kan flyve. Så i stedet for at bygge en jetpack, så kan vi måske komme til at flyve ved hjælp af det. Men det vil vi prøve at se på i en af de kommende videoer. Jeg vil i hvert fald slutte for i dag. Jeg håber fortsat, at I kan lide serien og har nydt det her afsnit. Og så ses vi alle sammen næste gang. Pas på jer selv. Hej hej.